Så skal man lige smage på glasnødder helt på kok, fordi vi har jo kogt kun 70%, så nu er det brændende varmepande, så bliver det kogt lidt mere. Synes du, skulle ikke tage et fællesspil? Jo, men der er ikke nok. Det var fordi, vi regnede med, at folk, der kom med deres egne, så her kan man bare sætte sig op ind, og så kan man